fortsætter på næste tirsdag kl. 20. Her er en forsmag. Kvælder vi nu? Komen die verdomme doen? Ik heb er met Rost van Tonningen over gesproken. Wat heeft de eerste de beste boer? Rost van Tonningen is niet de eerste de beste. Hij heeft toevallig hele goede connecties met volksgezondheid. En? Ben jij ook net in de club? Hè? Huh? Wat? Club, man, daar is eigen dochter toch niet van? Ik ga in Utrecht wonen. Ik ga terug de verpleging in. Waar hij het over heeft. God Jezus, ze bouwen een brug daar, geen kippenhok. Ja, wat is er met die brug? Direkte fra køkkenet serverer McDonald's lige nu McBacon. Sprød bacon på en varm sesambolle med to bøffer af rent oksekød og en skive ost. Vi kalder den McBacon. Den nye sprøde smag fra McDonald's. Smagen for kun 22,75 hos McDonald's. Nej, normalt kan jeg ikke tåle sæbe i ansigtet, men Dove kan jeg både bruge morgen og aften, uden at min hud føles tør eller irriteret. Dove er ikke bare en sæbe. Dove består af milde renseingredienser og en fjerdedel fugtighedscreme. Derfor udtør huden ikke, som du er vant til. Dove bruges også som cream shower. Her er Søren, min mand. Han er vant til at tage beslutninger på sit job og for sit liv. Han er holdt op med at ryge. Han holder sig i form, spiser mere klogt og holder øje med sit kolesteroltal med Becel. For Becel hører med til en sund tilværelse. Vores tilværelse. Ny Becel. Nu med mindre fedtindhold. Becel. Det kloge valg. Den skal ikke være for stor. Man skal kunne komme ind i alle krogene med den. Den må ikke være alt for hård. Den skal være god at holde på. Det er jo noget, man bruger hele livet. Så der skal være forskellige størrelser og fasoner. Tandex selvfølgelig. Og lige nu får du 3 Tandex for 2's pris. Nu kommer Matador-serien på video. Gennem videoklubben Matador. På første afsnit får kun 19,5 plus porto. Læs om, hvordan de får Matador på video. Der er kommet nogle nye fiskeretter. Fish Cuisine. Du kan garanteret lide dem. Tag nu bare den her. Der står på pakken, hvordan man gør. Smag den. Bare én gang. Fish Cuisine. Fisk, du bliver bidt af. Hos hende som Maurits designer jeg den farverige bikollektion. Tøj, der kan bruges igen og igen. Men tøj, der bruges meget, skal også vaskes tit. Og et vaskepulver, der er effektivt over for dette, er desværre også effektivt over for farverne. Det ses tydeligt på en sort farve, som på denne skjorte. Nu har vi prøvet et nyt vaskepulver, Ariel Color, som klarer selv de vanskeligste pletter uden at blege farverne. Derfor anbefaler vi Ariel Color til alle vores farverige kunder. Nu kan tøjet blive ved med at se ud som den dag, vi designede det. Ikke bare rent, men color rent. Billigt selvfølgelig, fordi det er meget billigere end andre steder. Hvis jeg handlede andre steder, ville det koste 3 gange så meget. Når jeg sådan fylder kurven, så er den en hel del mere fuld på 100 kroner, end den er andre steder. Ja, der er ikke alt det der legetøj lige oppe ved kassen, som der er de andre steder. Det er lidt nemmere her. Derfor. Ej, og vent! Hvad fanden er der også støv? Haha, 10 nummer, der er gevinst! Hvad koster de? Kun en 10'er per løg nu. En halv million! Spil gigantspil på 38 38 30 30. Nu også hos DK Benzin, Shell og Q8. Køb 10 numre, og du vinder. Måske for en halv million. Når jeg går min morgentur gennem Noahs Ark her på Valbybakke, så får jeg nogle øjeblikke med ro og stilhed, før den første gæst er kommet, hvor jeg kan se,
og opleve dyrene på en helt anden måde, end man plejer. Og så er det jo dejligt med en god kop kaffe. Ja, det er faktisk min bedste kop på dagen. Han er kærlig og intelligent, men han har et problem, et stort problem. Og så er han tilmed ulykkelig forelsket. She wants somebody who looks like me and talks like you. Venlig som han er, hjælper han sin værste rival. No, you were afraid of worms. I was afraid of worms, Roxanne, worms. Et risikabelt bedrag. Worms. Don't panic, stay calm. Hun forelsker sig i de smukke ord, men i den forkerte mand. Because there is a heart here. That wants yours to know. There's a possible 502 on Main. Proceed to Main. What? Romantisk filmkomedie. Roxanne, næsen er i vejen. Onsdag kl. 20 her på TV2. 21.25 kan de møde 10 af verdens allerstærkeste mænd. Men først, her og nu, hvor Claus Hagen Petersen i aften har besøg af SF's formand Holger K. Nielsen. God aften og velkommen til her nu, den 9. februar. Der er faktisk mindre end 100 dage til, vi skal til det igen, til at stemme om EF-unionen, eller det, der er tilbage af den, efter Edinburgh-aftalen. Helt bestemt 98 dage, jeg lige talte efter, inden vi skriver den 18. maj. Og den store folkelige debat, ja, den er vel ikke startet nu, kan vi godt blive enige om. Men et sted, der diskuteres der på livet løs, jeg snakker om situationen i Socialistisk Folkeparti. Flere folketingsmedlemmer har allerede tilkendegivet, at de trodser partilinjen og vil stemme nej. Medlemmer, tillidsmænd og også mange SF-vælgere vil også stemme nej mod partiets linje. Det er det, blandt andet, vi skal snakke med aftens gæst om, som naturligvis er SF's formand, Holger K. Nielsen. Velkommen til. Okay. Kunne du genkende beskrivelsen sådan her, i det, jeg prøver at grise op her, at du har stor, lidt modvind i partiet? Nå, jamen, det er rigtigt nok, at vi skal stemme igen den 18. maj i hvert fald, og det er